Hej og velkommen til min gruppes lille fremlæggelse om Pythagoras her på film med jeg i gruppen Laura, Emery og Karoline og så mig selv. Vi vil starte med først at bevise Pythagoras sætning a i anden plus b i anden i lille c i anden. Og det vil vi gøre med at starte med at skrive denne ligning. A i anden plus b i anden, parentes opløftet i anden, som er et udtryk for den her. I lige med c i anden plus 4 gange en halv gange AB. Og den her ligning er et udtryk for, hvis vi tegner en firkant her, hvor at det her, den indre firkant, for at finde arealer den, så skal man bruge den her ligning. Og den her er et udtryk for den lille trekant her, hvor man siger en halv gange AB. Hvor ligesom er udregnet den her trekant real, men så er der 4 trekanter, så derfor ganger man 4, plus at man plusser arealet fra den inderste firkant. Ja. Hvis vi går tilbage til ligningen her for at regne det ned, så har vi et a plus b i en parentes, som vi så gerne vil have opløftet. Og det gør vi på den måde, at vi siger a plus b parentes gange a plus b. Som ligesom viser her. Og herover skriver vi det samme. Ja. For at ophæve de her to parenteser, så skal vi gange ind i parentesen. Og det gør vi ved at sige a. Det er a plus a gange b plus b gange a plus b gange b. Og stadigvæk det samme herover. Nu skal vi så reducere den her lange sammenkædning af bogstaver, fordi at, det kan vi rigtig godt lide i matematik. Og det kommer til at hedde a i anden plus b i anden plus 2ab. Og det samme herover, så kan vi også reducere. Så den kommer til at hedde c i anden plus og 4 gange en halv gange ab. Det giver ligesom herover 2ab. Og nu er det faktisk meget simpelt. Nu kan vi igen forkorte bryggerne ved at strege 2ab her og 2ab her, fordi det er det samme på begge sider. Så ligningen kommer til at hedde a i anden plus b i anden, lige med c i anden. Og nu har vi så bevist Pythagoras sætning ved at gøre sådan her. Hej, jeg vil gerne vise, at man beregner karaktererne i en retvinklet trekant. Så vi starter med at skrive. Vi har valgt, at sidelængden A skal være 12. Og B ved vi ikke være, så der skal være B er lige med. Nå, det behøver vi ikke skrive, men det gør vi det alligevel. Så det gør vi bare. Og så skal vi finde ud af, eller så har vi valgt, at sidelængden C er lige med 20. Så går vi. Ja, så skriver vi først a i anden plus b i anden er lige med c i anden. Det er Pythagoras sætning. Så skal vi finde ud af, at vi har valgt, at sidelængden skal være 12, og så skriver vi 12 i anden. Det var lidt grimt. Plus b vil det ikke være, så vi skriver b i anden. Og så siger vi 20 i anden. Så. Ja, hvad skal vi så? Så skal vi. Så regner vi ud, at 12 i anden er 144. Plus b i anden er lige med 400. Fordi 20 i anden giver 400. Så skal vi. Hvad det hedder? Når man skal med b. Isolere. Nå ja, så skal vi isolere b, og det kan vi ved at skrive b i anden er lige med 400. Og så skriver vi minus 144. Det står der. Altså forkorter vi, så vi siger b i anden er lige med
256, fordi 400 minus 144 giver 256. Mm-hmm. Og så skal vi... Hvad altså? Nu skal vi finde B. Vi skal finde B, og det gør vi, hvad vi skriver. B. Jeg forklarer totalt forkert nu. B er lige med 256. Nej. Jo. B er lige med kvadrat. Nej. Jo. Hvad er den hedder, den der? Hvad den hedder? Kvadrat. Og så skriver vi 256. Og så hvordan regner man det der ud? Det kan jeg ikke huske. Der er ret meget, man skal huske. Det der er noget 256, det er 16. Ja, det er det. Så skal vi finde ud af, hvad er 256? Nej, der er 256 til 16. Så det vil sige, at B... Nej, det var ikke 6. B er lige med 16. Ha! Tada! Goddag. Jeg vil nu lave et eksempel, hvor Pythagoras sætning bruges til at beregne hypotenusen i en trekant. Hypotenusen, det vil sige den her side. Først og fremmest så lyder Pythagoras sætning, at A i anden plus B i anden er lige med C i anden. Den her katete, den hedder A, og den har vi valgt, den skal være lige med 8. Og den her katete, den hedder B, og den har vi valgt, den skal være lige med 6. Så er vores opgave så at finde ud af, hvad hypotenusen er. Det er så den side, der hedder C, lille c. For at finde ud af det, skal vi først finde ud af, hvad A i anden, altså 8 gange 8, giver, og hvad B i anden, altså 6 gange 6 giver. 8 gange 8, det giver 64. Og 6 gange 6, altså 6 i anden, det giver 36. Så lægger vi bare de to tal sammen, og det kommer vi frem til, at det er lige med 100. For at finde ud af, hvad C i anden så er, skal vi finde kvadratruden af 100. Det vil sige, hvilket tal der skal ganges med sig selv, for at komme frem til resultatet. Og kvadratruden af 100, det er 10. Så C må være lige med 10.